Godmorgen, så blev det torsdag. I dag skal vi se på den her JavaScript-compiler, som man kan bygge ind i Gulp. Og det den gør, det er, at den konverterer vores moderne JavaScript tilbage til en version, som vi er helt sikre på, at alle browsere forstår. Så det er ikke så meget kode, men så er der selvfølgelig lidt for jer bagefter selv at undersøge, med hvordan det er, at Babel virker. Man kan selvfølgelig bare sætte den op i standardkonfigurationen, og så virker den egentlig fint. Og så kan man altid jo vende tilbage og så kigge mere i dybden på, hvordan man kan gøre ting med den. Og så optager jeg nok også en nummer 2 video i dag, og det er bare sådan en, det er sådan lidt en ekstra video. Det er, der er blevet spurgt lidt i løbet af ugen til særligt sådan noget med, hvordan flytter man billeder over. Og langt de største delen af de billeder, vi kommer til at bruge, når vi arbejder på den her måde, de kommer jo fra vores API. Men man kan godt have nogle statiske billeder. Og der er der jo et enkelt lille værktøj også, som man også lige kan sætte en Gulp-proces op til at få flyttet de billeder over. Så det optager jeg nok også lige en video på, hvordan man gør det. Men betragt den som ekstra, det vil sige, det er altså en video, man kan vende tilbage til, fordi at det er ikke det er ikke noget, der er, altså, selvfølgelig er det relevant, men det er ikke noget, der på den måde er afgørende for, at ting virker, som de skal lige det her, i den her sammenhæng. Og det er jo bare en proces mere, man lige sætter op, så det skal man også bare huske. Altså, det er jo bare en grundting mere, som man lige får sat op. Og så har man den i biblioteket, og kan gå tilbage og tage fat i, hvis der skulle blive behov for det. Så skal dem, der har matematik, huske, at det er en matematikdag i dag, så sørg også lige at få dykket lidt i opgavesamlingerne. Hvis der er tvivl om noget, så vil jeg på det kraftigste anbefale at tage fat i Dorte, i forhold til at få afklaret de tvivlsspørgsmål. Der er nogen, der har spurgt mig, men jeg ved desværre ikke så meget om det, så derfor så siger jeg, at Dorte er jeres go-to på det, ikke? Og så er det jo heldigvis snart påsk. Der er lige 2 dage mere, og så bliver det påsk. Og så får vi lige et break. Og så regner vi jo med, at vi får et eller andet at vide om, hvordan det her skal køre fremadrettet inden så længe. Så med de ord, så vil jeg bare ønske jer en god dag og god arbejdslyst.